til Krabgård. Vi befinder os på halvøen Salling, lige lidt nord for Skive, det nordvestjyske. Det er en rigtig fin morgen, der er lige lidt frost, og så skal vi altså i gang med at køre gødning på frøgræsset. Lad os gå ind og se, om de er ved at være klar. Efter en kort reklamepause giver Martin os en indflyvning til Krabgård. Hvad er det for en bedrift, og hvordan er man kommet i gang med præcisionsgødsning? Og jeg kan allerede nu afsløre, at vi ikke kun skal i marken med bedriftens gødningsspreder og se samt høre, hvordan den indstilles. Vi skal også med en tur i sprøjten sammen med Asbjørn, hvor der skal gradueres med sprøjten. Desuden gradueres der også med såmaskinen på Krabgård, og vi skal også blive klogere på, hvordan én terminal kan styre samtlige redskaber på bedriften, uanset mærke. Så læn dig tilbage og kom med en tur til Salling og Krabgård og en tur ind i præcisionslandbruget. Nyd annoncerne, vi ses lige om lidt. Få det optimale ud af dit kvælstof med Yara præcisionsgødskning. Yaras gødninger er produceret til, at du kan opnå et optimalt spredresultat. Høj kornstyrke, et minimalt indhold af støv og en afstemt variation af store og små gødningskorn sikrer dig det bedste resultat, uanset forholdene på dine marker. Udnytter du dine markers fulde potentiale? Crop Manager giver dig tildelingslag, biomassekort og prognoser i højeste kvalitet, nemt og effektivt. Kom i gang med præcisionsjordbrug nu på cropmanager.dk. Krabgård, hvad er det for en bedrift? Jamen, Krabgård er en slægtsgård i min familie siden 1912. Og den købte jeg så anpart i sidste år, og driver den i dag sammen med min far og to medarbejdere. Hvor vi har primært fokus på planteavl. Har tidligere haft dyr, men har ikke mere. Og nu har vi et mindre gårdbiogasanlæg ved siden af, hvor vi laver strøm og prøver at lave en god kvalitet af gylle til vores planteavl og så til vores modtager af overskydende gylle. Hvorfor er gylle fra til biogasanlæg, når I ikke selv har dyr? Jamen, det får vi af lokale landmænd, som får gylle. Eller vi modtager gylle, og så giver vi gylle igen. Så bruger vi det i vores anlæg, og så får vi det tilbage igen. Og så skulle det jo gerne være efter de værdier, de gerne vil have også. Og vi gerne vil have sådan, at vi alle sammen kan få en god gylle, der både er godt for planterne, men også godt for miljøet. Jamen, markplanen 2023, den består egentlig af ca. 650 under plov, og så kommer vores 4% brak oveni. Og vores afgrøder, det er primært korn, raps og frø, som vi har i vores hvede er i fremavl, og vores vorbyg er i malt. Og så har vi vores raps og vores frøgræs sædskifte, og det kører sådan 6 mark sædskifte med fokus på det gode sædskifte og sådan lidt. Sådan, hvad skal man sige, et godt sædskift over alt, hvor vi også har fokus på at kan styre ukrudt og uden at få resistens og sådan lidt forskellige, men også på en økonomisk måde. Ja. Og hvordan er det her præcisionslandbrug, hvordan kan det være, at I gik ind i det? Vi gik egentlig ind i det, fordi at vi kunne se, at det egentlig gav mening. Vores område, der ligger vi op i det nordlige, der har vi noget job ved 5-6 stykker, og i det sydlige, der ligger vi ned på noget sandjord. Vi har lidt kuperet terræn, så vi kan egentlig se, når vi så en mark, at der var lidt forskel, og vi kunne også se de udbytterne, der var lidt forskel. Så vi prøvede lige så stille, uden det skulle være noget vildt, og det skulle være alt for omkostningsfuldt at prøve det her. Og så er det også lidt spændende i den retning, vi egentlig går i sådan generelt i markedet, at det der med, at man skal
Man skal have styr på sine data og sådan noget forskelligt, og det kan vi ved de her systemer. Og når en dag kommer, at vi skal ned på, hvad skal man sige, hektar- eller markniveau eller en kvadratmeterniveau, sige, hvad har vi brugt og hvad har vi fået fra markerne, jamen, det vil ikke undre mig, at vi kunne det inden for 5 år. Hvad er de i gang i her, Martin? Jamen, vi skal ud og tildele anden handelsgødning på vores frøgræsarealer, som vi deler i to. På grund af vejrsituationen, og inden for 10 dage, jamen, så skal vi ud og have nedfældet noget gylde med en retronedfælder. Og så tager vi sidste graduering her en gang omkring 1. maj. 30 kilo inden, og så graduerer vi den. Og så ser vi på vækstreguleringen, om vi skal graduere den senere for at få en ensartet mark. Så ja. Det er det, vi skal til i dag. Det er lige nu, hvad er det? Jamen, vi skal jo have kalibreret den kære gødningsspreder. Således at, at vi kan få en ensartet tildeling. Vi skal have det til at passe 100%, fordi hvis ikke spildbakkerne eller dem, der skal kan gribe gødningen, de er 100% i vatter, så er det en meget upræcis kalibrering. Så det er det, vi er ved at prøve. Det er egentlig vores, hvad skal man sige, der kan vise resultatet af spredebilledet. Vi har jo 10 bakker derude, og der skal 2 i hver fra startende fra den yderste så ind til den inderste. Ja. Og så ser vi, om spredebilledet er ens over hele arbejdsbredden. Ja. Ja. Nu er det ikke så høj gødningsdosering, vi er ude med, så... Det kan godt være lidt svært at se. Hvor meget kan I ud? 125. Det er egentlig omkring 70 kilo inden, vi skal have delt i to. Så skal den have en del gylde her. Vi plejer jo egentlig at køre med det med, at vi fuldgøder jo egentlig fosfor og svovl med vores gylde og vores kali. Og så bruger vi en NS og start, og så supplerer vi op med ren... Ren gødning til sidst her. Vi giver en NS'er, så vi kan komme så tidligt ud som muligt, fordi jeg skal vel støve svovl til, før de kan optage noget næring. Noget kvælstof. Så vi giver tiden sådan en 6-20-15 som en startgødning. Og så graduerer vi egentlig den her til sidst, for at få et ensartet, hvad skal man sige, biomasse. Og hvad er det for en gødning, vi kører med lige nu? En N27. Vil det sige, at I giver forsuring til gylden, eller for at få svovl med ud? Eller? Nej, vi har eget biogas, så hvis vi vil have syre i gylden, jamen, så kan vi også tilsætte, så vi får lavere pH-værdi. Så nu må vi se her. Det er ikke helt galt. Det er det. Altså, det skal jo helst være sådan et lige billede her. Det kan være, at det kan være, at der lige røg en ekstra over, men det skal helst være sådan lige en. Hvis man nu har en sur smiley, så giver den alt for meget i midten. Det prøvede vi med den anden gødning. Så første år, vi kørte med den her spreder, der gav den jo alt for meget i midten. Så kom afgrunden meget upræcis og omvendt, hvis det kommer meget i siden. Men det her, det er super. Men vi kan lige... Jeg tror ikke, der er behov for at tage en test mere. Fordi det passer godt nok lige her. Ja. Det er super. Det vi så gør, hvis der sådan spreder for meget ud til siderne kontra ind i midten, jamen der er en faktor derinde, som viser, hvor meget den skyder ud i siderne. Og den kan vi skrue op eller ned.
Hvis den giver for meget ud i siderne, jamen, så skruer vi den ned og omvendt, hvis den giver for meget ud i midten. Så det er jo enormt vigtigt, samtidig med at vi har stor kontrol på, hvad skal man sige, vandringen af gødningsbrederen. Den skal også stå vatter, og den skal have den rigtige højde fra mark og afgrøde, ikke fra en jordhøjde eller sådan noget, det er fra afgrundshøjde. Og det er derfor, vi går rundt med tommestokken. Ja, lige præcis. Og gødningsbrederens højde over afgrøden samt de øvrige indstillinger, ja, de kan aflæses direkte i gødningsbrederens app, som Martin her viser. Jamen, det er jo Raugs egen app til for eksempel gødning. Ja. Og der taster du jo din gødningsbreder ind, hvad det er for en, du har, og model og så videre, og ja, så kan du trykke på, hvad for en gødning du skal ind på. Så har vi jo den gødningsbreder, vi har, ja, hvad for nogle tallerkener og hvad skal man sige, arbejdsbredde. Og så vælger man jo spredekort. Og der vælger vi gødning, og så er vi ude med en gødning, og der kan du vælge de forskellige. Men du kan også, hvis du har alle specifikationer fra din leverandør, så kan du skrive den præcise gødning ind, som du er ude at køre med. Nu kører vi med en Jarabella Extran, og det der er vigtigt, det er jo egentlig vægtfylden, fordi det har stor betydning for, hvad for en indstilling gødningsbredden skal have, og så er det jo normal dosering, vi vælger. Så kommer det med nogle anbefalinger til, hvad det skal stå på de forskellige. Og det kan vi jo sætte ind i terminalen her. Vi har en CCI 1200-skærm, som er en universal skærm til isobusmaskiner. Den laver både sektion og hvad skal man sige, data management, men også styrer hvad skal man sige, redskabet. Mm. Og det fungerer enormt godt. Der er trådløs filoverførsel på den her, så vi kan hurtigt lave tællingsfiler til og fra kontor til maskinerne. Det fungerer fantastisk. Jamen, så sætter vi jo ind i værdierne ind. Alt muligt fra omdrejninger til flowfaktor, til hvad for nogle indstillinger, når vi aktiverer vores kantspredning. Og dem sætter vi jo så ind, og lige så meget med, hvor meget den skal sprede ud til siden af kontra midten, det sætter vi også ind. Det kunne jo for eksempel være den her, der hedder 7 i værdi. Og nu lavede vi jo en kalibrering af den, og det passede fint. Så lader vi den blive, men passer det nu forfærdeligt, og den simpelthen gav for meget i midten, jamen, så skruer vi den værdi op og omvendt. Så det fungerer egentlig godt. Der er 5 menuer, hvor vi skal ind og sætte forskellige tal ind ud fra appen. Og så fungerer det egentlig sådan nogenlunde, men det kræver jo, at man er vokset og lidt skeptisk over for de tal, der kommer, og går ud og tjekker om bagved, hvordan ser arbejdet egentlig ud, når man har udført det? Ny teknologi i dag er jo meget automatisk, og det kræver stor selvindsigt, og det kræver meget af føreren, at han er opmærksom på, at den er fuldautomatisk, og går ud og tjekker, om den egentlig laver et ordentligt arbejde. For ellers så kan den hurtigt køre sit eget liv, og man kan egentlig få en uønsket tildeling. Så derfor så er vi meget opmærksomme på, at vi får kalibreret sådan, det er, som vi gerne vil have. Ja, fordi du har det et sjovt eksempel fra sidste ja. År. Jamen, vi købte jo en gødningsbreder, lifterpeng, som var fuldautomatisk med sektionskontrol og stort set hele pakken. Vældig fin spreder og fungerer også godt. Første år var vi ikke opmærksomme på, at den kan leve sit eget liv på grund af alle elektronik og sådan noget deri. Så der fik vi en meget uønsket tildeling. Den gav ca. 100% for meget i midten kontra ude i siderne, så det blev uens til marker. Så det blev en bræt opvågning til, at folk skal gå ud og kontrollere, hvad de laver om bagved, når nu det hele det kører sig automatisk, som det gør i dag. Det vil sige, at det første år, der brugte de faktisk ikke spredebakker? Nej, der købte min far sprederen fra en ældre model og så til den nye, hvor den havde alle de nye teknologi for at prøve det. Minde lidt om sprøjt med sektionskontrol og det der, så man kunne få en god kantspredning, men også en god sektionskontrol for at vi mindsker overlap, i og med at vi kører så meget gylde, som vi gør, så vi kan få rettet det op. Men uden nøjagtigheden i tildelingen var simpelthen ikke tilfredsstillende, så vi begyndte med spredepakker. Også for at kontrollere, at vi kan vælge en gødning ind i gødningsbrederen. Og så har fabrikatet, de har jo lavet nogle indstillinger, som de mener er de rigtige. Og dem kontrollerer vi simpelthen, om det passer med det, vi gør og kører i dag. Også for at præcisere det, vi kører ud med.
så vi får lige præcis det, vi vil have. Tror du, der er mange, der er blevet overrasket over, men at det faktisk er nødvendigt med de her sprede bakker? Er det I selvfølgelig blevet lidt overrasket over? Ja, jamen det kan da godt være. I takt med alt, det bliver så automatisk, så er man bare nødt til det, fordi det gælder ikke kun gødningsspreder, det gælder sprøjt, og det gælder skærebord på en majetask, og nu kommer der også automatiske systemer inden for det, og man er bare nødt til at kontrollere de ting, fordi ellers så ved man ikke helt, hvor man har det. Man skal ikke bare stole blidt på elektronikken? Nej, det vil vi i hvert fald ikke gøre. Men det er lige så meget roen i maven, at man ved, at det er gjort ordentligt. Nu er det planteavl, vi lever af, og det er det, vi fokuserer på. Så vil vi gerne lave et førsteklasses landbrug. Og så har vi den her del med at få de forskellige redskaber af forskellige mærker til at snakke sammen i præcisionslandbrugets tegn. Og her der har Krabgård løst det med en fælles isbrugsterminal til bedriftens maskiner. Ja. I har købt to sommer, hvis I siger, skærmen. Ja, det har vi. Hvordan kan det være? Jamen, vi startede op med det her præcisionslandbrug, og har egentlig kørt med GPS i nogle år, og har godt kunne lide det, og vi følte egentlig, at vi var klar til næste step. Startede med den lokale traktor. Som vi egentlig har, og prøve at køre det igennem skærmen via USB-stik, og det fungerer nogenlunde, men med de krav og den fremtid med hvad skal man sige, opbevaring af data, som vi skal, så kunne vi godt se, at det var nok ikke en holdbar løsning, i og med, at traktorcomputer nok ikke altid har en stor nok harddisk til at kan tage de her store filer, en gradueringsfil, ned til, hvad skal man sige, en meter i graduering af området på 1 kvadratmeter. Jamen det kræver store filer, og det kunne vi se, det kunne vores traktor ikke holde til. Og vi vil egentlig gerne have en universal skærm, uden at skulle investere alt for mange penge. Og bunden er, at vi skal have lige præcis den redskab eller den traktor. Og der var CSI-skærmen et rigtig godt valg. Vi fik den på prøve og blev egentlig utrolig glade for den. Og nu vil vi faktisk ikke undvære den. Ja. Det vil vi ikke. Hvad redskaber bruger I sit skærm på? Jamen lige nu der har vi jo kuen, og vi har rauk, og så har vi en Amazon-sprøjte, og så kan vi egentlig også køre vores New Holland Big Ball-press over den. Så I bruger det sådan set til alt isobus? Ja, det kan vi gøre i hvert fald. Det kan vi. Og man kan sige, til sundmaskiner, sprøjter og gødningsspreder, jamen der graduerer vi jo. Og det fungerer faktisk overraskende godt, trådløs filoverførsel. Det skal lige sættes op, og så fungerer det fantastisk. Det må jeg sige. Det gør det. Jeg har også købt et joystick til, kan jeg se. Til sig joystick. Ja, det er fuld enig med i såmaskinen. Den er ikke lige sat op til gødningsbrederen, men det er en CCI joystick, som nu står der tal. Der kommer en opdatering nu her, så det kommer til at ligne ikonerne heroppe. Så man egentlig kan trykke start og stop på gødningsbrederen. Og på såmaskinen, som er en kun, der er der jo automatisk forærer vendeautomatik og sådan lidt. Og det sted her i, hvor man bare trykker på en gåeren og en endknap. Så det fungerer egentlig sådan nogenlunde. Er den her traktor, I bruger til såmen også? Så det sidder her. Eller har I to i det også lidt? Nej, vi har kun én. Ja. Ja. Det skulle egentlig være lavet, at man også kunne smide den her over på sprøjten, selvom jeg har sovensprøjt. Ja. Ja. Netop sprøjten hopper vi over på nu, for Asbjørn han er afsted med graduering af planteværn på dagen for vores besøg. Vi kommer marken, og sprøjten er foldet ud. Ja. Så skal vi hente en tildelingskort. Ja, det er egentlig ret simpelt sådan set. Vi trykker, som de kalder der inde ved kuglen der. Ja. Vi går op i burgermenuen, så henter vi ned, og så henter vi som importerer. Så ligger der en, der opgaver, han har smidt ind til mig sådan set. Ja. Og vi tager så den i dag her kl. 10, sådan set, eller næsten på 11, han har sendt den, der en opgave til mig. Ja. Så henter jeg sådan ned på den der. Okay. Henter opgaven ned. Så kommer den her lige om lidt. Så det er egentlig ret enkelt og sådan. Ja, det er jo, man kan sige. Og du har så isbusstyringen til Amazon-sprøjten op i højre? Ja, den er op i højre side, ja. Det kan jeg så redigere, hvordan jeg bliver, så jeg kan flytte den rundt til at være til højre eller venstre side og alt efter. Det kan man selv justere. Så nu skal du så hende derned, nu har. Ja. Så går jeg så op, nu skal jeg lige tænke igen. Så går jeg op og siger, at nu tager jeg den mark der. Så fortæller om, hvad jeg har kørt med, eller hvad. Så kommer der mange forskellige ting herinde. Ja. Hvis nu vi kan gøde den, så er den skavn, hvor mange kilo gøden vi har kørt ud og sådan noget. Mm. Men nu tror jeg, vi så bare starte der.
så starter den opgaven lige stille. Så kan jeg begynde med at køre lige med, så tænker den hernede. Så kan jeg så trykke der, for min skærmbillede dernede. Ah, ja. Så kan jeg så se, hvor den vil give mere og mindre hen sådan set. Ja. Og det fungerer en ret godt sådan set, vil jeg sige. Og der er, som vi snakkede om før, at man skal samtidig være lidt skarpt, når det er ikke bare hente kortet og så køre. Nej, man skal lige være lidt op på, altså hvis nu du, så skal man sige, at man, du kan se, at afgøren står godt. Altså hvis nu han lavede hjemme på kortet derhjemme på hans computer, han er bare taget fra satellitfotoen af, sådan set, kan man sige. Og så, det står faktisk bedre, der hvor, hvor du holder, end foran til kortet. Hvis nu kortet siger, at det er helt rødt her, det vil sige, at der skal faktisk have mere. Ja. Og så de grønne der skal have mindre selvfølgelig. Jeg holdt den der ude i marken her i sidste uge, hvor jeg holdt, hvor det stod rigtig godt ved en sådan set, hvor der ikke manglede mangan eller noget som helst. Der var den helt rød sådan set, og der fangede den nemlig i, at der var noget galt her sådan set. Mm. Så ringede jeg så hjem på kontoret og sagde, at der var noget her, der var galt sådan set. Det skulle lige op på markkortet der. 5 minutter efter, så havde jeg en ny markkort med, at den var grøn, der hvor den skal have mere, eller den skal have rød, hvor vi skal have mere, og grøn, hvor vi skal have mindre sådan set. Ja. Hvad har du gået galt, ved du det? Jamen det er jo noget med, at vi har fri. Vi kørte jo lavet en blanding med lidt gødning i, så det hedder jo kilo per hektar, og så når man liter og sådan noget, så kunne man lave om på det. Det skal man lige blive lidt op på og sådan. Ja, så det er ikke bare at sidde ude i traktoren og hente kort ned, så tog alting af en skønne stor. Nej, det er også det. Man skal lige have hovedet med en gang imellem alligevel der. Men, ja. Det kører egentlig. Ja. Det gør, ja. Nu kan vi da prøve at sætte i gang i her. Ja, men lad os da prøve det. Og vil du med til det? Kan man få med i doseringen op og ned et sted over på skærmen? Ja, det kan vi. Vi kan følge i doseringen. Det kan følge der, som set, når vi er nede på 100, ja, 130. Altså det kan vi følge op og ned der. Ja. Den er maksimalt sat til at køre 164 lidt ud per hektar her, som set. Ja. Og det mindste er 125. Det er jo så gå ind selv og vælge, hvor mange procentdel det er, du vil graduere, sådan set, af din sprøjtvæske eller gødningsform og sådan der. Det gør han så hjemme på kontoret, sådan set. Men hvis nu vi siger, at vi vil gerne slå mere ud, sådan set, på skærmen, kan man godt kalde det. Ja. Så kan jeg godt gå ind og ændre med 10, plus 10%, minus 10%, altså hvis jeg nu synes, det er for meget eller for lidt. Mm. Og det fortæller den skal nok sende det tilbage igen, at hvis jeg laver noget om, kan man sige. Det bliver den stadig dokumenteret med, at hvis nu vi har sået 10% mindre ud, sådan set. Det dokumenterer man så hjemme på computeren også, sådan set. Ja, sådan der supply-fil, der kommer herfra, den skal nok korrigere for ja, den skal nok korrigere derfra, ja. Så det fungerer rigtig fint i hvert fald. Nu har vi haft god erfaring med fra sidste år, nemlig. Så går... Ja, hvordan er det? Du kører både sprøjter og sår? Jeg kører sprøjter og sår, og kører faktisk også gødning, når jeg sådan jeg kører sprøjter. Ja. Normaltvis. Så jeg laver jeg mere eller mindre det mest af det i gradueringen, sådan set det hele. Vi prøver så vidt muligt at øve os med i det. Ja. Og hvordan har det været at arbejde med det i 22 sæsonen? Ja, det har egentlig... Altså, når det er nyt og sådan noget, så... Er det lidt svært til at starte med, men nu når vi kommer ind i det her, sådan set, nu har jeg bare min telefon med sådan set, til at lave indsats på skærmen, der, sådan set, det er eneste, den kræver. Så kan jeg bare gå ind og hente opgaven ned. Sådan set. Og så går du på telefon? Ja, på telefon der går ind under internetdeling, sådan set, og så går jeg op på skærmen, sådan set, så får jeg indsat med sammen der. Så du laver internetdeling over telefonen for ja. Skærmen? Ja, ja. Ja, for der sidder sådan modtageren bagpå nemlig. Ja. Det er vi så lavet om til i år, at vi får noget indsat på skærmen sådan set, i stedet for. Okay, så der kommer modem i stedet ja, for? Lige ja, lige præcis. Vel, så har vi egentlig været glade nok for at køre med det sådan. Ja. Meget brugervenligt. Det har man sat sig ind i. Ja. Det lyder lovende. Og det er nemt nok at finde ud af at få hentet filerne og... Ja, det synes jeg ikke, det er, ja. Fordi at nu så jeg jo, hvor nemt det egentlig var der med at hente ned, når sådan, at de har forlavet det rigtige sådan set det hele der. Så går det egentlig rimelig smertefrit det hele. Og så også det er sådan, når det er trådløst i stedet for USB-stik, der det gør det bare lidt nemmere. USB-stik, de kan altså godt blive væk en gang imellem. Og I har prøvet det der med USB-stik, inden I kom over på det her? Ja, det prøver vi godt nok. Ja. Det var altså ikke lige også, fordi at, hvis du vil have lavet en fejl, man kan altid lave fejl selvfølgelig også, men på det der. Og så er det nemmere bare at ringe op til kontor og sige, at vi lige skal om i markkortet der sådan set igen. Så går det lige en 5-10 minutter, så har han lavet om i den sådan set. Ja. Så er du styr på det. Så det er meget hurtigt, at han skal køre ud med USB-stik til en og tilbage igen med den og ja, alt muligt der. Så det er nu skønnere, den her. Ja, det kan jeg godt forstå. Så det vil jeg være rigtig glade for. Esbjørn, nu kører du jo med en Amazonsprøjt her i sår med en kugentum maskine og kører med en rav. Det fungerer fint at have lidt forskellige mærker, når du kører CC.
det gør jeg egentlig, ja. Fordi at skærmen, den er der bare... Ja, det sætter du bare i ishusstikket bag i traktoren der. Ja. Så finder den, så skal den lige tænke over, selvfølgelig, hvis det er en ny maskine, der er på, ja, der er en tid siden der. Så finder den bare ret hurtigt, så kommer den så op med skærmbælten der, uden at skal vælge noget. Den ved selv, hvad maskinen er kører med bagefter, når sådan sætter den, ja, i. Så der er faktisk ikke de store problemer der. Hvordan er det? Nu har du jo GPS til at køre ned i hollandskærmen, men det er jo fint nok, at det er delt, eller hvad? Hvad synes du om det? Jeg synes egentlig, det er faktisk rigtig godt tilfreds med, at det sidder dernede, fordi der kan følge med i begge dele, altså alle tre dele sådan set, med GPS-linjerne hernede i skærmen, mm, og følge med i gradueringskortet, og så altså, redskabet heroppe samtidig med os sådan set. Ja. Det er jeg faktisk rigtig glad for, at det sidder deroppe, det hele. Det er meget overskueligt sådan set. Ja. Ja, nu er jeg blevet færdig med at sprøjte, så kan jeg sende min opgave hjem igen til kontoret sådan set. Ja. Så skal jeg så altså trykke pause her. Så trykker jeg bare i der. Så er den opgave sådan set afsluttet, sådan set, så skal jeg bare lige herop. Så siger vi så eksportere hjem til kontoret. Og så siger vi så add routeren der. Vil lige sådan der. Så sender den lige om lidt. Så sender den. Så er den sendt. Så kan jeg gå videre til næste opgave. Ud af den der. Så kan jeg bare gå videre. Det er jo nemt. Det er rigtig nemt, ja. Men man skal bare huske at sende den, når du er færdig med opgaven, inden du går ud af den nyt, for så glemmer den. Det er så minus ved det måske, men det er igen en rutineopgave sådan set. Ja. Du kan se, nu kører jeg hele sidste år med sådan set, og det sidder bare i fingrene på en der. Ja. Så. Ja. Er det ikke også noget, man kan få til at sende automatisk? Det har vi ikke fundet ud af endnu. Nej, okay. Men det kan de nok godt. Ja, ja. Ja. Og nu er jeg kommet på kontoret her, Niels Martin, fordi vi skal lige prøve at se, når du sender filerne frem og tilbage. Og hvad er det for et program, du bruger til det? Jamen, vi har valgt at bruge Crop Manager, ja, som er lavet igennem Seges. Ja. Fordi det sikrer os en rigtig nem overførsel af filer frem og tilbage fra kontor til maskine. Mm. Ja. Crop Manager har desuden også en funktion, der gør, at vi kan oplære vores logfiler i de 5 år, som vi skal. Ja. Så hvis vi får kontrol af vores arbejde, jamen, så er vores filer oplæret sikkert og godt. Og hvordan er det så, du gør det her med at sende det frem og tilbage? Jamen, nu har vi et eksempel her, hvor vi har lavet en graduering. Ja. Og når vi har koblet vores CCI-skærme på igennem AG-router, jamen, så trykker vi jo egentlig bare send til maskine. Og så kan man vælge forskellige filtyper. Der vælger vi altid den hernede. ISO XML der, ja. Yes. Og så er der så forskellige filtyper afhængig af, hvad for nogle de kan finde ud af at tage. Så tager vi for eksempel til vores 315. Og der har du simpelthen alle maskiner lagt ind der? Ja. Sprøjte og såmaskiner, ja. Og så er den sendt. Ja. Og så kan Asbjørn, eller ham der nu kører traktoren, han kan åbne den op, og så kan han jo selv redigere den, hvis han synes, han skal rette i noget. Ja. Men ellers så kører det bare derude. Og hvad så, når de kommer tilbage igen? Nu så vi Asbjørn, han lige har siddet i sprøjtetraktoren og sendt filen hjem. Ja. Hvor havner det så henne her? Jamen, så kan vi gå i den her. Ja. Så går vi ind i den, der hedder markanalyser. Ja. Og så har man den, der hedder as applied. Ja. Og så overfører det filer. Nu kan jeg så tage den sidste her, som der er blevet overført fra sidst gødningsår. Ja. Så kommer den her. Og så er filen, den ligger herinde, og den er klar. Det er TVS nu til læring. Ja. Og der kan vi jo se hans arbejde. Og jamen, jeg kan egentlig også følge med i, hvordan vores teknologi i traktoren, den lager de filer, den nu engang skal. De hvide pletter, de viser måske, at her der har den måske ikke givet noget gødning. Ja. Og det kan jo også være et redskab for mig til at se, hvordan bliver opgaven udført i marken. Ja. Og det kan jo være det, fordi her har man måske kørt lige hurtigt nok med gødningsbrederen, og så har gødningsbrederen ikke nået at kunne lukke ud i forautomatikken. Mm. Så det kan jo være, at der har været et par meter her, hvor der ikke har fået gødning. Men det kan man også opdage via de her logfiler, fordi jeg kan simpelthen se, hvad det er for et arbejde, maskinen den laver. Så udover at sige, at man skal have nogle logfiler, jamen, så kan landmanden også bruge det til at sikre sig det gode arbejde. Det kunne jo være, at det var maskinstationen, der kørte her, og landmanden har egentlig ikke rigtig fået kigget efter, om det er det ordentlige arbejde, de laver. Jamen, det kan han også se på logfilerne. Mm. Ja. Og de her filer, de bliver gemt automatisk i skyen, eller hvordan? Det gør de. De ligger herinde, så der kan vi gå tilbage i, ja, så længe man nu ved, tror jeg. Og fra Krabgård, ja, så sætter jeg nu kursen til MI, den danske importør af ravspredere. Det er sådan, i de her film omkring gødningsspredere, ja, det giver lige importøren en mulighed for at komme med en kommentar.
til de her gennemgang, vi netop har haft af sprederen. Og jeg tænker, at Per fra MI, han har nogle ord at sætte på den her ravspreder. Blandt andet noget om den her spredeteknologi, som ravsprederen den benytter. Desuden så skal vi også snakke med Kasper fra MI, som fortæller lidt om de her muligheder i den her CCI-terminal, som Krabgård, I har set, netop har brugt her til at få tilhængskortene til og fra sprederen, og blandt andet også til at bruge til deres sprøjte. Så I når på lige nogle reklamer, og efter reklamepausen, så er jeg ved MI i Vejle, hvor vi snakker videre om ravspreddere. Vi ses lige om lidt. Få det optimale ud af dit kvælstof med Yara præcisionsgødskning. Yaras gødninger er produceret til, at du kan opnå et optimalt spredresultat. Høj kornstyrke, et minimalt indhold af støv og en afstemt variation af store og små gødningskorn sikrer dig det bedste resultat, uanset forholdene på dine marker. Udnytter du dine markers fulde potentiale? CropManager giver dig tildelingslag, biomassekort og prognoser i højeste kvalitet, nemt og effektivt. Kom i gang med præcisionsjordbrug nu på CropManager.dk. Og så er jeg ankommet her i showroomet ved MI i Vejle, og herhen der står Per, MI's gødningsekspert. Goddag Per. Goddag Morten. Velkommen til MI. Ja, tak skal du have. Og du har fundet gødningsbrænde frem, kan jeg se. Ja, det er jo ved at være sæson for forårsarbejde, og det begynder at krible lidt i fingrene ude i. Og den spray, der står her, det er jo næsten den samme som den, vi har set ved Krabgård. Den her, den er bare bukseret. Ja, der kom lidt hjul under, og så en større beholder på. Ja. Men ellers, principperne i det er det samme jo. Det er jo det velkendte EMC-doseringssystem på ravsprayerne, der er bygget på her. Ja. Og ellers så er det jo en ny model fra Ravk her. Det er jo stort set samme model som high-tech-maskinen Accent 100, men her har Ravk så lavet en PTO-trukket maskine, altså en mekanisk trukket. Ja. Beholderen er den samme, men ellers spredeaggregatet herude bag, det er trukket med PTO. Så det er en lidt mere prisbevidst maskine? Ja, det er det. Det er det. Ja. Og det er jo sådan, at når man siger ravspreder, så tænker man lifterpenge, men de bukserede, det er jo ikke helt fremmed for rav. Nej, det er det ikke. På de store gårde nede i Tyskland, der kører altså mange bukserede spredere. Ja. Både Accent 100, og nu kommer der også til at køre nogle af dem her model 90. Ja. Men ellers så har de også bumspredere, som også de er meget kendt for i Tyskland. Ja. Og det er jo de store op til 36 meter. Og der er jo så også kommet nu nogle lifterpenge bumspredere, som vi prøver at lave lidt aktivitet på i Danmark også. Og nu når du siger lifterpengte spreder, så står der jo også nogle lifterpengte gødningsspreder hernede, ligesom vi har set. Ja. Jamen jeg står lige og kigger lidt på lidt nye gødninger, jeg har fået hjem, fordi vi skal sørge for at få opdateret alle spredetabellerne her til foråret. Ja. Så jeg har fået lidt gødninger her fra DLG, noget DAP-gødning og nogle nye typer, de er ved at introducere på markedet. Ja. Så der skal vi jo have lavet nogle prøver sendt ned til Ravk, og de kan komme ind i tabelopslaget. Ja. Yes. Ja. Og så her der har vi sådan en spreder. Er den med til den, vi så ved Krabgård? Det er den. Man kan sige, at den Krabgård, de har, det er storebroren til den, vi står ved her. Så det her, det er en 3,2 tonser, men ellers med samme finesse, altså hydraulisk drev, med to oliemotorer på. Den har vejceller på, og så er det også det her EMC-doseringssystem. Og det der EMC, hvordan er det nu lige, det fungerer, Per? Ja. Altså, jeg huserer rundt med sådan en lille modul her, og det er jo faktisk det, der sidder nede under hver spredetallerken, hvor vi har drevet, der kommer ind her, og så har vi spredetallerkenen siddende her ovenpå. Og der er det sådan, at den aksel, der går her, den er med magnetfelter på, og så sidder der en sensor her. Og alle de her magnetfelter, som går rundt her på akslen, de roterer jo med omkring 900 til 920 omdrejninger i minuttet. Ja.
Når der så kommer gødning ned på spredetallerkenen, så er det en belastning. Det vil sige, at den her aksel den begynder at vride. Uh-huh. Og når den vrider, så vrider de her magnetfelter. Og det kan den her sensor måle. Det sker 400 gange i sekundet. Og det vil sige, at vi har jo en ufattelig præcis måling af selve vridet. Og der er det jo, at Rauch har fundet ud af, at vridet det er sammenligneligt med kilo gødning på spredetallerkenen. Så 400 gange i sekundet er man inde på hver sin spredetallerken og måle, hvor mange kilo gødning den er ved at sprede ud netop nu. Ja. De data de løber jo så op til computeren og bliver så sammenholdt med fremkørselshastighed. Og så er det jo også det her med tildelingskort. Og de impulser, der kommer fra tildelingskortene, de bliver jo også koblet ind på computeren og skal ligesom være med til at bestemme, hvor skal skodderne henad, stå henad i forhold til, hvor meget den skal dosere ud. Og det er noget, vi har også ret hurtigt reagerende skodsystem. Ja. Hvis man kan kalde det. Når de data der, de så bliver sendt tilbage, ja. Så kommer de her ned til det her, der hedder en speed servo motor. Det ja. Er en unik detalje på en Rauch spreder. Og det er fordi, at Rauch de har optimeret på, at selve det her, at der skal foregå en handling, når nu først, at alle de her data, de bliver sendt tilbage til maskinen, og maskinen skal ligesom lave en justering på skodåbningen eller nedfaldspunkt, så skal det, den handling, den skal også foregå hurtigt. Og deraf kommer det her ord speed servo. Mm. Og det er de motorer her, de reagerer 2,5 gange hurtigere end en el-aktuator. Mm-hmm. Og det er Rauch, der vil gerne have, at når nu man har fået en masse impulser ind i systemet, og så man skal få sprederen til at regulere i forhold til de her impulser, så skal der også ske en handling, når først det er. Og der sidder simpelthen speed servo motor, både på skodåbningen og på nedfaldspunktet. Selve dataene, der kommer fra styringen og fra tildelingskortene, der Rauch kører med en ufattelig hurtig reaktionsevne på de her data. Der kommer dataene tilbage en gang per sekund per side til både vores lifterpinkespreder, men også vores nye accent derovre. Alt hvad der kører med EMC-dosering på, har absolut en hurtig reaktionsevne. Det vil sige, at den regulerer doseringen hver sekund? Det kan man godt sige. Ja. Hvert sekund på hver side. Og det er jo et element, man skal til at have ind i sin tankegang, når man begynder at snakke præcisionsjordbrug og især præcisionsgødskning. Det kan ikke nytte noget, man offer masser af penge på elektronik, og så tror, at det er det, der ligesom skal bære det hele op. Man bliver nødt til ligesom at have lidt fokus på sin spreder også. Elektronikken, den er jo hurtig, den kan sagtens arbejde med det, men vi skal jo også have en spreder, der ligesom kan håndtere de her data og kan lave nogle reguleringer hurtigt, ellers så får man ikke noget ud af det ude i marken. Og det er det, som Rauch giver fokus på her med speed servo motorer og det her EMC-målingssystem. Og det, du siger her, PMA, kontrollerer det, man laver i marken, det er også det, vi ser her. Det så vi også oppe ved Krabborg, men vi ser også lige her, du har de her spredebakker til at stå. Ja, det er jo simpelthen ens egen forsikring, man ligesom tegner ved at købe sig et sæt spredebakker. Ja. Alle vores Rauch-forhandlere, de kan sælge det her, og der er også rigtig mange, der har købt et sæt hjem til værkstedet selv. Så de selv er klar til at lave nogle kontroller af spredebillederne derude. Og jeg ved også, at der er nogen, der leger de her sæt ud til deres kunder. Så man kan simpelthen lege sådan et sæt der ved sin MI? Ja, og ja. Der er også nogle foderstoffer, der også har sættene. Og det bør man altså bruge. Nu her de senere år, der er der jo rigtig mange af jer, der har skiftet fra 24 op til 36 meters arbejdsbredde. Og prøv lige at regne det om i procent. Det er rigtig mange procent, I er gået op i arbejdsbredde. Og med en lille bitte smule vindpåvirkning eller noget ustabilitet i gødningen, i gødningskvalitet eller så videre, der er det bare endnu mere vigtigt, at man bruger sådan et lille redskab som det her. Det er jo ikke anderledes, end man også hopper ud af traktoren og kontrollerer sin sådybde, når man kører med såmaskinen. Det kan man ikke styre på en skærm. Der bruger man så en lille ske og en tommestok. Det her det er værktøj til at kontrollere spredebilledet. Og ligesom vi så, Martin han viste jo, at det ikke enten bliver en glad eller sur smiley, hvis der er noget galt. Ja, nemlig. Altså, det er meget mere synligt, når man får hældt gødningen op i de her rør. Og der kan jo komme en glad smiley. Hvis det er en glad smiley, så skal vi have det her nedfaldspunkt, som man justerer på selve Isobu-skærmen. Det skal man bare sætte lidt ned. Fordi man skal have lidt mindre ude på yderfløjene. Mm. Hvis det er en sur smiley, jamen så skal man have nedfaldspunktet lidt op. Og et lille koppertricks, det er,
at nedfaldspunktet på ravsbredderne, det springer med en halv værdi hver gang. Tag og flyt den en hel værdi, og så lave en ny måling for at se, hvordan den gødning, man nu kører med, hvordan tærer den sig, når man laver nogle ændringer i nedfaldspunktet. Når man så har kontrolleret det, så vil man opdage, at den skal måske en halv tilbage eller en halv yderligere. Det er sådan lige måden at gøre det på. Til sådan et sæt her, der medfølger et 30 meter målebånd, så man nemt får stille sin spredebakke op ude i sprøjtesporene eller plejesporene. Mm. Og der er også en lille USB-nøgle med, sådan så man på sin computer, der kan man lukke en brugervejledning op, som tydeligt beskriver, hvordan man anvender de her spredebakker. Og når man så har dataene fra spredebakkerne, så skal det indtastes i computeren, og her der står Kasper. Goddag Kasper. Hej Morten. Og det er jo sådan Kasper, at nu så vi jo Martin, der indtastede de her data fra appen og ind i CC-skærmen. Ja. Men det er noget med, det kan gøres på en lidt smartere måde, er det ikke sådan? Jo, vi kan overføre dem direkte fra appen og ind i maskinen, så vi kan lægge alle vores spredetabeller på maskinen med det samme. Ja. Her der går man i spredetabeller. Så opretter man den maskine, man har købt, og når vi ellers har gjort det, så går vi ned i bunden hernede og vælger vores spredetabeller. Om det er såsæd, efterafgrøder, sneglegift, gødning, så tager vi gødning i det her tilfælde. Vi kan søge bare direkte på navnet, for eksempel Jara, oppe i det øverste, ellers så kan man begynde at vælge dem. Og normal gødsning. Så står de ellers hernede med DK, alle de danske gødninger, vi får lagt ind i systemet her. Og så når vi kommer herned til, hvilken spredeskive vi kan sprede den her gødning på 30 meter med, en S6 og en S8. Så har vi nedfaldspunktet, omdrejninger på spredeskiven, højden på maskinen, 50-50, altså en vandret, det er et punkt, der hjælper os til vores GPS. Og så kommer vores kantspredningsindstillinger, limit, altså en miljøoptimeret spredning, hvor vi lige knap spreder helt ud til kanten, men der kommer heller ikke noget til grøften med nedfaldspunkt og omdrejning. Og så fuld kantspredning, hvor vi kører helt til skæld, men så vil der også komme lidt i grøften, jamen så er den anden indstilling her. Når vi så har styr på vores data, vores spredetabel, så her oppe i toppen, så kan man trykke på ECU, så sender man maskinen eller spredetabellen ud på maskinen, og har man en Apple, så kan man også sende det ud til den grønne herovre. Ja, til den der, direkte ind i Operation Center. Ja. Så det vil sige, at i stedet for, som vi så før, Martin sad og tastede ting ind manuelt, så kan man faktisk gøre det automatisk. Så kan gøre det online, ja. Direkte med Bluetooth-forbindelser. Og det går så direkte ind i CC-skærmen over? Ja, så har man en CCI-billede på. Nu har vi jo ikke lige selve maskinen på, nu har vi tildelingskort på her. Men så vil den automatisk komme ind i arbejdsmenuen på gødningsbrederen. Mm. Og så vil du bare kunne vælge de der gødninger, du nu har smidt over. Du kunne for eksempel have smidt de der 5-6 gødninger, du vil køre med. Kunne du bare overføre og finde i god tid, og så ligger de inde i maskinen. Så vælger du bare, om du skal køre 27-4 eller 21-3-10, og så læser den selv de her indstillinger ind i maskinen. Ja. Og så kører det bare. Yeah. Ja. Og nu så vi også Martin, der selv overfører filerne til og fra af maskinerne igennem Agri-router. Ja. Altså her i med CCI, når vi sælger en CCI, så følger platformen med fra kuen af, hvor vi kan tage vores tildelingskort og går herover og vælge det tildelingskort på den mark, vi vil. Og så når vi er Agri-router, så vælger vi så den maskine, vi vil sende det ud til, og så går vi ned og trykker send. Ja. Og så kommer det over i terminalen, og det samme, når vi så er færdige, så kan vi sende baglæns ud fra terminalen hjem til vores kontor. Så vi har platformen med også til at gøre det på. Og du sidder her og har, skal man sige, et overordnet ansvar for CCI. Du sidder jo sådan set og har lidt support på det her også, hvis man har problemer med det. Vi gør meget i, at det skal være nemt for landmanden derude, og vi synes, vi har en dejlig terminal, så vi holder brugerkurser for de kunder, der køber CCI'en og hjælper selvfølgelig både vores forhandlere og slutkunder med supporten, når det er, at der er noget. Så vi er glade ved vores skærm her. Der, især med alt det her tildelingskort, der er kommet stor fokus på det. Vi har en terminal, der både kan køre ISO, XML og shapefiler, så begge de her to gængse filformater, vi kan køre med begge. Og det giver en masse fordele, når vi skal køre på mange forskellige maskiner, som vi også ved, at Knap Gård gør, både på gødningsspreder og sprøjte og med flere udmadere, så kan vi lege lidt med forskellige filformater.